Jeg vil fortælle om, hvordan man kan lave tekstbehandling i Maple. Allerførst, lad os understrege, hvad er sædvanlig Maple DTU-stil? Som input display, der skal du vælge Maple Notation, og som mode for New Worksheet, der skal du vælge Worksheet. Det er helt afgørende, at man skelner imellem tekstområder og promptområder. Et tekstområde, det kan man oprette med Ctrl-T ud fra en kommandoprompt. Så her har vi en kommandoprompt. Jeg trykker Ctrl-T, og så har jeg her et tekstområde. Og får jeg brug for en ny prompt nedenfor det oprettede tekstområde, jamen så er det jo bare Ctrl-J, så har jeg det. Når man skal lave flotte forklaringer i sine Maple Worksheets, så skal vi kunne oprette formler i tekstområder. Og her er hele ideen at skelne imellem Ctrl-R og Ctrl-T. Midt i tekstområdet, der kan jeg nemlig oprette en formel med Ctrl-R, og så kan jeg gå tilbage til almindelig tekst med Ctrl-T. Lad os se på et eksempel. Vi vil udregne følgende udtryk. Jeg taster Ctrl-R, og jeg kan skrive en halv plus parentes 1 minus 1 divideret med 4, parentes slut, i anden. Og nu trykker jeg så Ctrl-T, fordi så kan jeg lige kommentere, at det må være nemt. Og det er nemt, fordi jeg kan nemlig bare kopiere det, der står her, nedsætte foran prompten, og vups, så er det udregnet. Når vi skal lave flotte forklaringer, så får vi også brug for paletterne. Så lad os lige prøve at se på paletterne. Der er en lille trekant heroppe til venstre. Hvis jeg trykker på den, så kommer paletterne ind. Og jeg har her en række mapper, som er dem, som jeg bruger. Jeg har valgt at skjule nogle af dem, som jeg ikke bruger så tit. Men lad os nu se, hvordan vi kan bruge paletterne. Så vi er i gang med at løse et lineært ligningssystem, og vi er nået frem til følgende totalmatrix, og den reducerer jeg. Og nu er det jo vigtigt, at jeg kan forklare, hvad er det, jeg er nået frem til her. Og jeg er i gang hernede i et tekstområde, og nu skriver jeg så Ctrl-R, da trap store T er lige med, og nu kan jeg bare kopiere den reducerede matrix, indsætte den i min tekstområde, Ctrl-T, er løsningsmængden givet ved, og nu vælger jeg så at oprette et nyt tekstområde, og jeg vil gerne have min formel ind i midten, og nu får jeg brug for matrixmappen. Og vi har jo et ligningssystem med 3 ubekendte, så jeg får nok brug for nogle lodrette vektorer, så nu skal jeg vælge formen. Den har vi der. Og så går jeg tilbage her. Husk at trykke Ctrl-R. Og så indsætter jeg vektoren. Jeg får brug for en vektor mere. Og også en tredje vektor her. Nu vil jeg gerne her skrive x1. Og hvis jeg skal skrive det fint, så går jeg op i Expressions, vælger den fyr der, og skriver x tabulator 1. X
tabulator 2. Og x, og det var lidt hurtigt, går lige ind og får den ind igen. X tabulator 3. Og skal vi se, hvordan vi kan opskrive løsningsmængden. Jeg tror, jeg får brug for et 3. Her skriver vi 0, 5, og der er en fri parameter, som vi kalder for t, og så får jeg vist nok her 3, 1 og 0. Og nu taster jeg så Ctrl T, sætter et komma i almindelig tekst, og nu vil jeg så skrive noget om dt. Hvad er det? Og vi trykker Ctrl R. Og nu vil jeg gerne have her fra Common Syllables. Vi skriver t tilhører de reelle tal. Punktum. Se, det worksheet, jeg har lavet her, der har jeg jo brugt sektioner, og det er jo smart at få lidt orden på sin tekst. Og skal vi lige til sidst se på, hvordan opretter jeg sådan en sektion. Se, det gør man ved hjælp af Insert. Se, jeg klapper lige den sammen igen. Går op i Insert. Ned til Section. Skriver overskriften. Og så kan jeg her begynde at arbejde. Vi klapper den lige sammen igen. Og nu har vi altså fået en lille introduktion til tekstbehandling i Maple. Tak for nu.